alle sammen. I dag der vil vi gerne spille Cocktail Challenge, og vi får 3 skud hver, og taberen skal have et æg i hovedet. Ja. Der er derovre, så og det er mig og Peter, der er med. Ja. Så først mig. Ja, skal se. Ej, kom igen. Pas på, du krav deroppe. Ja, står jeg her. Skal vi ikke aftale, at vi måske sådan må komme længere nedad, fordi vi skyder op ad en bak? Eller sådan, bolden den må få lov til at være her. Eller sådan noget. Ja, så er det mig, mit andet skud. Der er Peter, han skal lige spille lidt smart. Værsgo, Peter. Tak. Så sådan her. Så er du ikke. Så får vi lov til at sparke herfra. Ja. Nej. Ja. Det tror jeg sgu ikke. Peter, han plejer altid at ramme over, så det er ikke noget nyt. Nå, Peters andet skud. Sørensen. Ja, han gjorde ligesom mig. Vi tror, at det er meningen, man sådan skal lave flad mål. Peter her. Fuck, der er mange hul nede i jorden. Ja, det er der. Det er lige der muld. Så fandme en stor muld. Ja.